Dante. Okay, og først vil vi godt vide, hvad Dante er. Det er den, der er gået som hund. Det er toilethunden. Så det er samme. Det skal også med D. 2 D'er. Men det er ikke så mange stemmer, de skal herop. Men vi vil meget, meget gerne se Sabrina med sæt heroppe. Og jeg sagde Luna og Nana. Det vil vi også gerne se heroppe. Sabrina vil vi meget gerne se Lasse og Jesper og Jakob. Jeg vil sige, at der er en meget, meget, meget klar vinder blandt kvinder. Så den vil jeg skynde mig overveje med det samme. Ja, hej. Der er meget mere tæt løb mellem de der herrer. Så Ekstra point. det er og så var det vist noget med, at vi snakkede om, at de der figurer, de har jo ikke nogen arme, og uden arme ingen kager, så derfor er det hellere Skal vi spise kager på 2? Nej, jeg tænkte faktisk mere, at der var en cocktail af frit valg, og jeg var fri til, altså med. Som en del af præmien. Ja, det var sådan set bare det.